ser i dagens Danmark, at idrætsforeningerne mister flere og flere medlemmer, mens medlemstallene hos fitnesscentrene aldrig har været højere. Vi har derfor været rundt på GHG for at finde ud af, hvorfor fitness er blevet så populært, som det er i dag. Hvad tænker du, når du hører ordet fitness? Jeg tænker workout, jeg tænker god form, jeg tænker sundt liv. Hører ordet fitness, så tænker jeg op at få motion, træne, tabe sig. Jeg tænker unge drenge, der gerne vil se store ud, når de siger fitness. At dyrke fitness er i samfundet i dag en positiv, overskudspræget og sund ting. Der er mange ting, som skal tages af i de unge gymnasieelevers liv. Venner, skole, arbejde, kærester, familie, fester, afleveringer og fritidsaktiviteter. Hvis man oven i det har overskud til at gøre noget sundt for sig selv, at gå i fitness, viser man virkelig over ikke kun over for sig selv, men også over for andre, at man har fuldstændig styr på de andre ting i sit liv, da man har overskud til at træne og gå i fitness. Når man hører ordet fitness, kommer der overordnet positivt lavet ord som sundhed, overskud, skønhed. Det betyder også, at de værdier, som vores udspurgte satte på ordet fitness i starten af det her interview, stemmer rigtig godt overens med vores egentlige ønsker med fitness. En af grunden til, at det ser sådan her ud, kan forklares med den måde, som medierne arbejder på i dag. Man har bevæget sig væk fra det her helt tynde og nærmest usøgelige look og bevæget sig nærmere det sunde og veltrænede look. Mediernes påvirkning af kropsidealet har alle dage været relevant, og mange undersøgelser viser, hvor stor en effekt mediefremstillingen har, især på unges opfattelse. Dertil kommer, at ungdommen også er den 5. udviklingsfase ifølge psykolog Erik Erikson. Det handler om identitet versus identitetsforvirring. Det er altså en identitetskrise. Det her det er samtidig også de år, hvor man ser de unge tage afstand til forældrene for at kunne finde deres eget jeg. Man ser samtidig en langt større tilknytning til de jævnaldrende. Det er vi-følelsen og den sociale identitet, der er vigtig. Og det er den fordi, at der sker rigtig mange forandringer med både personlighed og krop, og det er altså den personlige identitetsusikkerhed, der bunder i den her vi-følelse. Derfor vil unge i det her stadie også blive langt mere påvirket af deres omgivelser og deres vennekreds. Går du meget op i din krop? Hvorfor og hvorfor ikke? For at være ærlig går jeg ikke særlig meget op i det. Som man kan se, så er jeg ikke så godt good looking af en kone af min krop. Men altså, gider man var, ikke? Jeg går til dels op i den. Jeg går op i det, jeg gider ikke blive tyk, jeg gider ikke have det over hele, men jeg gider ikke heller ikke være stor på, men det går jeg heller ikke op. Jeg går meget op i min krop. Det tror jeg gør, fordi jeg godt vil have andre, synes jeg ser godt ud, og min krop ser godt ud. Og så fordi jeg føler mig bedre tilpas, når jeg har en bedre krop. Jeg går ikke sådan styrt meget på min krop, men jeg går op i min krop. Jeg vil gerne gøre noget godt for min krop. Jeg vil gerne træne min krop, fordi at jeg ved, at det er en sund ting at gøre. Jeg går meget op i, hvor stærk jeg er i forhold til min sport. Og ja, jeg vil da også sige, at jeg går op i min krop, fordi det er vigtigt for mig, og jeg synes, jeg ser godt ud, for så har det godt med mig selv. Synes du selv, du bliver påvirket af nutidens medier? Ja, ret meget vil jeg sige. Man kan se på alle blade og alle magasiner og sådan noget lignende på internettet, hvor at der er nogle kvinder, som ser meget fantastisk ud, og det er svært at ligne dem. Ja, det gør den der, man får tegnet nogle billeder, alt efter hvad man ser. Nej, ikke rigtigt. Jeg tror mere, det bliver påvirket af, hvordan andre på skolen er for eksempel. Så nu er vi alle sammen gik rundt og var tykke og ikke gik i fitness, så tror jeg heller ikke, vi gør det. Så det er ikke så meget medierne påvirker, det med ens venner, og hvordan ens omgangskreds påvirker det. Jeg tror til en vis grad, men jeg tror mere, det er dine omgivelser, der ligesom påvirker det. Det vil sige, hvis du så ser rigtig mange medier, og medierne ligesom er en del af dine omgivelser, så er det dem, der ligesom påvirker din krop. Ligesom vores identitet og selvopfattelse præges vores kropsopfattelse af refleksiviteten. Medier er her med til at sætte normerne for, hvordan vores kroppe skal se ud, så vi kan få succes blandt andre. Vi er på jagt efter det autentiske jeg, og denne identitet jages i forhold til kroppen igennem fitness og vægttab. Der er en længsel efter at vise sit sande jeg, det vil sige det autentiske, og det forsøger man at fremstille med kroppen. Se, jeg dyrker fitness, og min krop er perfekt, jeg er perfekt. På den måde er medierne med til at fremstille personer, hvor idealerne næsten er uopnåelige. De værdier, som der i starten blev tillagt ordet fitness, siger rigtig meget om, hvorfor fitness er blevet så populært i dag.
Det er meget positive værdier som sundhed, god form og flot trænet krop. Og samtidig er det også de her værdier, der symboliserer overskud i en verden, der er fuld af lette løsninger og masser af fastfood. Da vi spurgte GHG, om de gik op i deres krop, var svarene meget forskellige, men størstedelen svarede alligevel, at de gik mere eller mindre op i deres krop. De ville gerne have en flot trænet krop, og de vidste, hvad der var godt og hvad der ikke var godt for kroppen. Og selv dem, der ikke gik op i deres krop, følte ikke, at de var noget specielt at se på. En udpensler sågar kernen af det hele med ordene: hvis nu alle gik og var tykke, ville jeg ikke være tynd. Vi ser altså en stor påvirkning fra det omkringværende miljø. Både omgangskreds, men især også medierne. Medierne, som eleverne også nævner, påvirker os langt mere, end vi tror. Vi følger tendenser blandt de billeder, vi ser på tv, i bladene og på reklamerne. Og netop medietendensen til at være trænet og ikke bare tynd er stødt stigende. Det betyder også, at den her påvirkning blandet med værdierne, og især ordet trænet, samt den kropsfiksering, der er så afgørende for unge i deres 5. livsfase, hvor kroppen bliver vendt på hovedet, er altafgørende og danner kernen af, hvorfor fitness er blevet så populært blandt unge i dag. Men spørger man så, hvorfor det lige netop er fitness, der er blevet så populært, får man dette svar. Fitness er mere frit. Du kan selv vælge, hvornår du vil gøre det, hvor man er mere bundet til en holdsport med tider og sådan nogle ting. Og det er altså ikke bare ude omkring i verden, at fitness er populært. På GHG er det også den absolutte foretrukne form for motion, og det er det netop på grund af den frihed, der er. Derfor er det også en konsekvens af det senmoderne samfund, hvor især individualiseringen er i hovedsædet. What's that sound? What's that thing that's got me like wow? I'm tryna beat it up 12 rounds. Girl, look at that body, I just gotta say. When you back it up and you drop it.